Det man kan se her, det er et ufoldet protein, som går ind i en eller anden form for enten kompetitiv eller ikke-kompetitiv inhibering. Celler kan hjælpe os med alting. Både at forstå, hvordan liv det hænger sammen. Og det giver meget mening for mig, at man behøver ikke opfinde alting fra bunden, fordi naturen har sådan set arbejdet med det igennem milliarder af år. Og bruge de processer kan vi lige så godt, i stedet for at prøve at opfinde den dybe tallerken igen, når du allerede har bedre løsninger ude i naturen. Hvis enzymet carnitin er acyltransferase 1 eller 2'eren var defektet, så kan de jo slet ikke komme ind i mitokondrien. Så der render de jo bare stadig rundt her i levercellen. Bioteknologi, det er jo virkelig et bredt område, og der er mange ting i det, der er fascinerende. Men for mig har det altid været interaktionen mellem mikroorganismer og kroppen. Både hvordan det medfører sygdomme, og hvordan de hjælper ens krop med at være i den tilstand, vi er. Det synes jeg er virkelig spændende. I ribosomet har vi de her tre forskellige sites, E, P og A-sitet. Vi har formylmethylin, tRNA, siddende i P-sitet. De forskellige mikroorganismer har hver deres spidskompetencer. Så der er nogle, det bruger vi i osteproduktionen allerede i dag. Andre bruger vi til at producere enzymer. Andre igen bruger vi til at producere medicin. Og det er det at gå ud i naturen, finde et organisme, tage den ind i laboratoriet, ændre på den, og så få den til at producere eller lave en eller anden proces, som vi er interesseret i. Det er virkelig det forløb, der er fantastisk fascinerende. Her har vi et eksempel på et RNA-molekyle, som er katalytisk aktivitet. Det fører måske også tilbage helt til livets oprindelse, fordi for de fleste teorier, så er det første liv, var faktisk et RNA-liv. Mikrobiologi og molekylærbiologi er meget centrale fag, fordi det er nemlig mikroberne, det er bakterierne, svampene, som skal lave disse biologiske processer, som vi efterlyser. Så derfor kræver det et meget, meget nøje kendskab til, hvordan de her organismer er bygget op, hvordan de fungerer, sådan så vi kan ændre dem, både ved hjælp af gensplejsning og ellers ved mere traditionelle metoder, finde og udvikle mikroorganismer, som kan løfte de her svære problemstillinger og lave de her processer, som I virkeligheden er ude på, at de skal løse. Det her er en analyse, hvor vi har fået en soluleasepolymer op fra LPD, og den har vi så testet med stigende koncentrationer af lipase her. Og vi har testet det standard EU-setup. Jeg arbejder i en applikationsafdeling i RD, hvor vi laver forskning, som har med vaskepulver at gøre. Så det vil sige, at vi forsker i vaskepulverenzymer. Det er jo ikke noget, der kommer til at kurere kræft, men ikke desto mindre, så synes jeg, det er fedt at kunne lave nogle løsninger til forbrugerne, som gør deres hverdag lettere. Det, jeg laver i dag, er så at designe forsøg og arbejde som projektleder på forskellige projekter rundt omkring i RD-organisationen. Det er en meget sådan tværgående rolle. Det er enormt lærerigt, og jeg synes, det er super spændende at have de her forskellige berøringsflader med mange forskellige slags mennesker. Så acylkoenzym A og carnitin går sammen i enzymet translokase. Jeg synes, for hvert semester, der går, så føler jeg, at det er det rigtige valg, jeg lavede. Der er næsten noget i hver forelæsning, hvor man tænker, det var alligevel ret vildt, at man kan det, eller at den bakterie, den kan lyse, og at der er rent faktisk nogen, der har tænkt, det kan vi da bruge til at finde ud af noget andet. Så sidder man bare tilbage og drømmer lidt om, hvad man selv kan finde på engang. Jeg synes, det er rigtig spændende at arbejde med, hvordan du kan lave computermodeller og simulere, hvordan naturen den rent faktisk fungerer. At du kan prøve at forudsige, hvordan du skal lave et lægemiddel, som virker optimalt, ved at sidde og se på en computerdesignet proteinstruktur af en protein, som du aldrig nogensinde har set i virkeligheden. Men at du alligevel godt kan folde det rigtigt op, og ud fra din opfoldning kan du lave noget medicin, som fungerer. Altså, det er virkelig fedt. Jeg er virkelig glad for det. Man er i godt selskab, og man tilbringer sin tid med andre, der også er interesseret i det samme som en selv. Så man hygger sig fint, både fagligt, og så kan man tage ud og få en øl bagefter, og så hygger man sig socialt. Så det er rigtig afslappet og dejligt herude. Jeg vil gerne arbejde med forskning på et mere strategisk plan. Jeg er ikke den bedste i laboratoriet. Bag en computer og få de her
komplekse systemer til at fungere ledelsesmæssigt, der har jeg nogle styrker. Det er dem, jeg vil udnytte, og dem, jeg gerne vil arbejde med. Jeg vil gerne være med til at opdage noget sådan i laboratoriet og ikke bag en skærm. Indtil videre så er jeg mest interesseret i måske at lære noget mere om, hvordan vi bliver syge og hvordan man så kan være med til at helbrede de her sygdomme. Men man kan jo aldrig vide. Lige pludselig så kan det være, at der er en eller anden forelæser, der fortæller et eller andet om nogle proteiner, og så kan det være, at jeg bare gerne vil læse lidt mere biokemi og proteinstrukturer. Men man ved aldrig herude, om der er nogen, der lige inspirerer en til noget andet.